Jeg hedder Eva Lillesø. Jeg har en FT Springer Spaniel. Jeg bruger min hund til at gå på jagt med. Jeg hørte om den nye vest. Det gjorde jeg på Facebook. Synes, at det var lige præcis det, jeg stod og manglede, når jeg bruger en Springer Spaniel. Fordi de går så hårdt. Kunne være en god beskyttelse også for deres bug og bryster. For de går i brumbær, de går i alt slags krat. Min hund havde dragten på sidste weekend på jagt, og det havde hun på hele dagen. Og hun var aldrig nogensinde generet af at have den på. Hun gik igennem snebær, som er enormt tætte buske, men hvor fasanerne sidder og gerne vil være. Og det gik hun i uden problemer. Hang aldrig nogensinde fast i noget som helst. Ellers har jeg brugt en neoprendragt. Den her har en bedre pasform. De andre dragter, jeg har prøvet, de har været for store i halsudskæringerne. Den giver sig lidt, men den bliver ikke stor, den bliver ikke trukket ud. Og så holder den varmen, men uden at blive for varm. Så når jeg havde hånden inde under dækkenet undervejs, så var hun bare en rigtig, rigtig fin temperatur. Ikke for varm og ikke for kold.